Hej og velkommen til Den Evangeliske Lærer. Jeg er Pastor Jon. I dag skal vi se på retfærdiggørelse og hvordan den bliver forstået i henholdsvis katolsk og luthersk forståelse. Jeg kan ikke argumentere for, hvad alle lutheranere tror, og jeg kan heller ikke argumentere for, hvad alle katolikker tror. Og lad mig sige det med det samme. Jeg er ikke nogen ekspert i katolsk tro. Så det jeg har prøvet, det er at læse lidt bøger af af nogle katolikker og prøve at se i, i den katolske katekismus, for ligesom at have Danmark en lille smule baggrundsviden for det her. Og så ellers så kender jeg selvfølgelig til, at nogle nogen af Luthers modstandere, altså det er så 500 år siden, ikke også, hvordan retorikken var dengang. Men først har jeg lige lyst til at læse et par skriftsteder frem, som handler om det her med retfærdiggørelsen. Først fra Røenbrød, kapitel 1, vers 17. For i det åbenbares Guds retfærdighed af tro til tro, som der står skrevet, at den retfærdige skal leve af tro. Og Romer kapitel 4, vers 3-8. Abraham troede Gud, og det blev regnet ham til retfærdighed. Den, der arbejder, for ikke løn som nådesbevisning, men efter fortjeneste. Den, derimod, der ikke arbejder, man tror på ham, som gør den ugudelige retfærdig. Ham regnes hans tro til retfærdighed. Sådan priser David også det menneske salet, som Gud tilregner retfærdighed uden gerninger. Lykkelig de, hvis overtrædelser er tilgivet, og hvis sønder er beskjult. Lykkelig er det menneske, som Herren ikke tilregner sønden. Katolikkerne taler om indgødt noget, og øh, lutheranerne taler om tilregnet retfærdighed. Det er sådan de vigtige begreber, vi skal huske. Øh, indgødt noget og tilregnet retfærdighed. Men lad os begynde et andet sted. Synet på mennesket både synden og øh, troen. Der har katolikker en mere positiv tilgang til det, hvor lutheranerne vil lægge stor vægt på, at mennesket er en synder. Punktum. Vi kan ikke noget som helst. Vi kan ikke søge Gud. Vi kan ikke fremle os frem til ham. Vi er totalt på herrens magt, så at sige. Vi er fuldstændig ødelagt af synden, Og der er ikke noget som helst i os, der kan søge Gud eller søge troen. Der vil katolikkerne have et lidt mere positivt syn på dem. Ja, vi er under Lagavsøn, af ja, vi er i dødens og syndens verden, men mennesket er skabt af Gud, og derfor er det et eller andet i os, som stræber efter at tilhøre ham, og vi kan stræbe efter tronen. Vi kan ikke skabe troen selv, men vi kan stræbe efter den og når frem til den troen. Det er sådan en handling, hvor vi stræber efter at nærme os Gud, og af Guds nåde kan det ske ved at vi modtager sakramenterne, og vi modtager Guds nåde i sakramenterne. Altså, man kan sige, at øh at forskellen på de to syn er, at katolikkerne til en har et positivt menneskesyn, hvor lutheranerne har et negativt menneskesyn. Det skal høres rigtigt. Det betyder ikke, at lutheranere synes, at mennesket er bare nogle skiderikker, og, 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 der ikke findes noget som helst godt i os. Men det er i forhold til Gud, og forhold til Guds lov, og i forhold til evigheden, det er der problemet er. For eksempel, hvis vi tager sådan en udgangspunkt i den frie vilje, så, så vil begge parter operere med en fri vilje. Også lutheranere. Men for lutheranere vil den frie vilje handle om det denne side. Det vil handle om, hvilken jakke vi tager på, øh, øh, hvor vi skal gå hen, når vi går tur osv. Altså det, det er de her øh, almindelige hverdagsting. Men når det handler om troen på Gud, så er vi ikke frie. Så har vi en trælbunden vilje, og den er bundet til døden og synden. Vi er vendt væk fra Gud, og det er det der præger os. Nogle skriftsteder, man kan finde på at tage frem, eller et man kan finde på at tage frem fra Luthers Kold, det er Romerbog kapitel 3, hvor øh, Paulus taler om det her. Romerbog kapitel 3 fra vers 9. Har vi så nogle fordele? Overhovedet ikke. Vi har jo allerede anklædt både jøder og grækere for alle at være under synd. som der så skrevet, der er nogle færdige. Der er ingen retfærdig, ikke en eneste. Der er ingen forstandig, ingen der søger Gud. De er alle kommet på afvej. alle er fordærvet, ingen gør godt. Ikke en eneste. Det er helt absolut det her med sønnen. Hvor kan vil have her en mere poster to tilgang til det? Okay, nok om menneskesynet. Hvad er det så, der er fælles for at og katolikker? Jo, det er i hvert fald fælles, at frelsen sker ene og alene på grund af Gud og Guds nåde. Så katolikkerne vil også kunne finde på at tale om nåden alene, ligesom lutheraner vil gøre det. Men det skal forstås lidt forskelligt. Altså, en og alene skyldes det Gud, at vi bliver frelst, men det sker på to forskellige måder, altså den, lukker, den katolske måde, altså selvfølgelig sker det ikke på to måder, men der er to forskellige syn på det. Katolikkerne vil som sagt tage udgangspunkt i den indgødte noget. den indgødte noget, at ånden virker i os, ånden gør noget ved os, at vi har fået et som gave, og den her Øh, og den her heligånd vil gøre sådan, at vi lever på en ny måde. Når vi så bliver dømt på dommedag, så vil Gud se på troen, om den er på Jesus eller ej, og hvordan den tro har artet sig, hvilke gerninger kommer der ud af troen. Øh, og den her, de, de her tro og gerninger vil blive bedømt på, på dommedag. Det betyder ikke, at vi bliver dømt på gerninger, altså lovgerninger, men vi bliver dømt på de gerninger, som er vokset frem af troen, som Gud har givet os som gave. Altså den indgødte noget er, at vi bliver helliggjorte, Og den her helliggørelse vil øh, vise, at vi er Guds øh, børn, og, øh, og øh, så vi vil vi blive bedømt på de her gerninger på dommedag af, af, af Gud. Et billede, som man godt kan finde på at bruge i den katolske kirke, det er omkring, øh, hvem er det, der skal betale vores skyld. Altså Jesus er død i vores sted. Jesus er død i vores sted. Det betyder i praksis, at vi er frigjort af afsønnen. Der er ikke noget, som han skal komme efter, og han har gjort det muligt for os at at blive retfærdige over for Guds domstol. Uh, vi kan, han kan ikke på den måde betale vores skyld, altså at afsone i stedet for os. Altså den her ret uh, tilgang, som man har i det lutherske kredse. Altså. Tak på en anden måde. Hvis nu, at en, en, et dreng, han har begået lovbrud, så kan faren ikke bare komme ind til politiet og sige, min søn har gjort det her, men ved hvad, I skal ikke give ham bøden, I skal give mig bøden, eller I skal ikke sætte ham i fængsel, I skal sætte mig i fængsel. Det er mig, der skal afsunde straffen, fordi at øh, jeg elsker min søn. Sådan vil det ikke kunne fungere. Der vil politiet sige, nul og niks. Det er ikke dig, der har handlet forkert, det er din søn. Du kunne måske have overvejet at opdrage en andet, så du kan hjælpe ham, du kan komme og besøge ham i fængslet osv., men det er ham, der må bøde for, øh, for sin egen skyld. Øhm, her vil øh, katolikkerne altså øh, øh, bygge på det her. Yes, Jesus er død i vores sted, men øh, han kan ikke på den måde betale den gæld, som vi har gjort os skyldige i. Derfor skal vi leve i overensstemmelse med hans vælge, og derfor skal vi leve og øh, bekende vores synder. Det er med, at vi får tilgivet vores synder, det er, at vi bekender den, og så skal vi vise Gud, at vi forbedrer os. Og derfor bliver vi bedømt på dommedag, ikke efter de synder, vi ikke øh, øh, længere er bundet af. Hvis vi har bekendt vores synder, så er han trofast, og er færdig, så han tilgiver os vores synder og renser os for al uretfærdighed, men at vi bliver bedømt på de gerninger, som troen føder i os. Og troen selvfølgelig. Her vil lutheranerne sige, at skriftemålet er fantastisk, at vi bekender vores sønner, og at han har truffet sig retfærdigt, så han os al vores sønner og renser os for al retfærdighed. Men den her tilgivelse er ikke noget, som sker fordi vi bekender, men fordi han er død for os. Det er baggrunden. Og når vi taler om retfærdiggørelse, så er det en og alene en tilregnet retfærdiggørelse, når vi taler om dommedag. Altså sagt på en anden måde, når vi skal øh, blive erklæret øh, øh, frelste eller ikke frelst på dommedag, så handler det en og alene om, hvad Jesus har gjort, og ikke hvordan han har virket i os. Det er altså, vi kan godt tale om en indgødt noget som lutheraner, men det betyder ikke, at det gerne der affødes af den her indgødte noget, vil kunne blive noget, som, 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 som fører med til bedømmelsen, om vi bliver frelst eller ej. Det er alene, en og alene, hvad Jesus har gjort for os. Der er nogle udfordringer i forhold til den lutherske syn på det her fordi taler Bibelen ikke om frelse af altså gerninger på en eller anden måde. for eksempel Matthæus evangelie 7, vers 21 i bjergprædiken, hvor Jesus siger, ikke en vær, som siger, herre, herre til mig skal komme ind i himmeriet, men kun den, der gør min himmelske fars vilje. Og Galaterbrevet kapitel 5, vers 6, hvor, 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 Paulus siger, for i Kristus Jesus, <coughs> for i Kristus Jesus gør det hverken til, fra eller til, om man er omskåret eller ej, men det gør tro virksom i kærligheden. Og Jakob sprøger to kapitel 2, vers, 17, vers 14, Hvad nytter det, mine brødre, hvis et menneske siger, at han har tro, men ikke har gerninger? Kan den tro måske frelse ham? Og, og vers 17, Sådan er det også med troen i sig selv, uden gerninger er den død. Og endelig vers 24, I ser altså, at et menneske bliver, menneske bliver gjort retfærdigt af gerninger og ikke af tro alene. Hvordan i alverden kan man forstå det med luderske briller? Er det ikke at tale imod, hvad skriften siger? Her vil, kan du netop komme ind og sige, se, man kan ikke blive retfærdiggjort at tro alene, fordi troen hænger sammen med gerninger, som troen afføder i os, som noget en afføder i os, fordi vi har indgjort Guds noget. Der vil du rende og se anderledes på det. Vi, vi, kan sagtens blive enige om, at en tro uden gerninger er en død tro. Vi kan sagtens blive enige om, at, at, at nok kan man sige, at man tror på Jesus, men hvis ikke den tro har konsekvenser for os, jamen så er det en død tro. Men læg mærke til, hvad fokuset er. Der. Her vil man ikke i den lutherske kredse vil man ikke kunne sige, at du kan bygge på de gerninger, som kommer ud af det, men de her gerninger kan afsløre, om du har en sand tro eller ej. Det kan det selvfølgelig. Det vil sige, at hvis du lever i synd, hvis du lever imod Guds vilje bevidst og synder på noget, jamen så viser du, at du dermed er på vej væk fra Gud. Og dermed er den tro uden gerninger, og den kan ikke frelse dig. Hvor, katolikkerne vil have det fokus på det. Se, jeg har en virksom tro, altså vil, vil, jeg blive bedømt på det, den, den, de handlinger, som kommer af, den tro, som virker i mig. Hvordan har det her praktisk betydning? Jo, det har den praktiske betydning, at for katolikker, der kan man ikke på den måde tale om frelsesvished. Man kan have et frelseshåb, Håb om, at Gud vil frelse mig til sidst, men det handler om, hvad jeg tror på, og om jeg lever i overensstemmelse med den tro, jeg har fået givet. Altså, at min tro skal være virksom i kærlighed, og så vil han bedømme mig på, de, de, den virksomhed, som kærligheden har vagt i mig, som noget den har vagt i mig. Hvor Lutheranerne sagt, at vi kunne tale en absolut frelsesvidsthed. Det vil sige, at hvis jeg tror på Jesus, så er jeg frelst. Så har jeg ikke mere at skulle gøre. Så er jeg fuldstændig erklæret ren, og der er ikke noget som helst, jeg kan gøre til for at gøre mig mere frelst, så at sige. Men en ting er, at det terapeutiske er en god ting, men i praksis, eller i teologisk, kan det overhovedet begrundes? Kan man på den måde tale om det? Jamen Jesus siger jo, at menneskesøn er, altså er kommet for at give sit liv som løsesum for de mange. Ikke? Som løsesum, det er i hvert fald et banksprog, man har bruger her. Ikke? Også der er en, der betaler gælden. Eller som, som, som Johannes Døber siger om Jesus i Johannes 1, kapitel 1, vers 29, se der Guds lam, som bærer verdens sønder på sine skoler. som bærer verdens sønder. Altså han bærer synden for os. Al vores synd. Alt blev, øh, blev, blev øh, øh, bort af ham. Alt er sonet. Og måske et af de tydeligste steder, øh, et af de tydeligste steder, vi kan tage frem, det er fra 2. Korintherbrev kapitel 5, hvor Paulus taler om forligelsens, altså forsoningens tjeneste. Han slutter den del i kapitel 5 med vers 21. Ham, der ikke kendte til synd, har han gjort til synd for os, for at vi kunne blive Guds retfærdighed i ham. Altså Jesus, der ikke kendte til synd, har Gud gjort til synd for os, for at vi kunne blive Guds retfærdighed i ham. Vi skal ikke gøre noget som helst, heller ikke de gerninger, som troen afføder, er noget som helst, der kan gøre os øh, øh, mere eller mindre frelste over for Guds domstol. Det er en og alene Kristus. Han er blevet gjort til synd for os. Han har taget al vores skyld på sig, og han har betalt vores gæld fuldt, helt og aldeles. Det betyder ikke, at der ikke kommer gode gerninger ud af den frelsende tro, men de her gerninger er ikke det, som frelser os. Det gør troen alene. Jeg håber, det giver lidt mere mening omkring forskellen på luthersk og katolsk tilgang til det her med retfærdiggørelse og retfærdiggørelse af tro. Hvis du har spørgsmål til det her, så, så, så kom endelig, kontakt mig endelig i kommentarerne eller send mig en mail, så vil jeg prøve at se, om jeg kan besvare det, de spørgsmål, som I har. Tak for nu, og må Gud velsigne dig.